Nej, hvad mener du det? Okay. Vi er på vej ind i vi går i en skov lige nu. Vi er på vej ud til en eller anden plantage af en art. Vi er lige gået igennem folks haver, så kom der en masse mennesker og råbte og skreg og sådan noget. Det var noget værre noget. Men jeg siger tak herfra for nu. Nu skal vi ind og have herremarret is. Der er allerede 2 is her, men det er ikke 2. Det er ikke nok, hedder det. Så følg med ind. Ja, der blev ikke nogen is i den her omgang. Jeg har desværre glemt en punkt derhjemme. Det var en stor, en fin, fed, fin, stor, en fin, fed, fin, stor, en fin, fed, fin.